Det betyder jo meget at blive nomineret i det hele taget til en eller anden, i en eller anden sammenhæng, fordi at det betyder, at ens bog bliver synlig og bliver peget på af nogen, som vælger nu de nominerede bøger. Og det andet, det er jo det med læserne. Det betyder vældig meget, fordi det er jo dem, man henvender sig til. Læserne er jo sådan set det vigtigste for en forfatter. Uanset hvad det er for en læser, hvem det er, så er læseren som sådan et samlet begreb jo den, der giver ens arbejde mening.